Så er vi klar. Så er vi simpelthen klar. Morgen. Fed tur, dejlig vejr, skønne mennesker, det er bare fedt. Hvad siger vi her bagved? Det er varmt. Dejligt. Og det er dejligt. Se, det regner. Ja, det regner lige lidt, så får bare lige tænker. Hvad sagde den? Ej. Godt, Lotte. Hvorfor gør jeg det ikke lige? Lige præcis. Har du styrke? Nej, det er jo kanel. Hvis I nu skynder jer lidt, inden lastbilen kommer, så er du fri. Ja, den der, hvor I holder. Ja, så er vi klar. Så kører vi. Ja, jeg kører bare. Det er lækkert at have den fornemmelse, nu er det overstået. Ja, for helvede. Vi går på vej ned med muldfart. Det er da godt. Vi synes nok, der er noget for pengene. Hvad er det egentlig? Ja.
der en ged. I er så pisse seje. Skal vi vente på hende her? Tager du den? Nej, jeg har to gange før. Det er ikke nødvendigt. Og der var jeg heller ikke op. Are ready? Yes. Okay. Det er Karen, hun skal gå lige ind på. Altså sidste gang, du skulle køre efter en butik, der var vi ved at vælte stemmer, så det må vi alle gøre. Undlad lige det der vi. Hvad nu dårligt? Og så? Kommer ind bagfra. En gående. Men så kan jeg tage billedet. Det er fordi det er sidste dag.